Hej, det er Leila Schuler fra Hominus Zumbia. Jeg vil lige kort præsentere jer for en rigtig flot lejlighed, vi har fået til salg hernede i Prinsessegade. Virkelig central i Nusumbi. Der er få 100 meter til broen til Aalborg. Det er en oprindelig treværelse, som er lavet om til en toværelses. Meget flot, og den blev udbudt til salg til 1.250.000 kroner. Ring til Home på 98 17 30 88, hvis du er ude og se den her flot lejlighed.